This is the hottest day in Denmark's history. Did you know that? Yeah, I know that. Jeppe, du er her. Vi står på Amager Strand, og lad os komme ud og interviewe nogle folk. Can I get a ja? Amager Strand. Folk er fuldstændig tosset. Hvad siger I til, at det bliver varmere og varmere, og jorden er ved at dø? Ubehageligt, men det er jo dejligt, man kan komme ud og bade. Why are you leaving? I live in Øresundsvej. Jeg har aldrig brugt solcreme i mit liv. Aldrig. Det gør jeg ikke. Det skal jeg ikke. Fordi sådan en fugl, den kan flyve højt mod solen. Så kan du fandme også. Ej, for nu har jeg fået sand i munden. Fik vi lyden? Det er vigtigt at være forberedt på lidt af hvert. Det er klart. Det er klart. Og jamen nej, det kan du ikke bare drikke af. Det er min dunk. Det er ikke vand. Nej, jeg har sgu da taget en dunk håndsprit med, din store idiot. Nej. Hvis man tager mindre end 5 kugler på stranden, så er det fordi man aldrig nogensinde har haft en kæreste før. Jeg skal have 2. Men det. Jeg vidste det. Det siger også meget mere om dig, end det gør mig. Nu skal du. Jeg ved, du vil ikke kunne nyde 5 kugler ligesom mig. Det tager erfaring. Jeg har prøvet at nyde 2 kugler, som man siger. Nej, vi skal da meget længere ud. Vi er næsten ikke ude. Skal det ikke længere ud? Altså, prøv at se. Er du klar, hvor pissefarligt det er i dansk farvand? Der er jo fuldstændig... Der er jo krabber, der er et, så der er krabber... Mine briller, jeg kan ikke se noget. Du er kraftedeme...